Hvad ville der ske, hvis jeg fandt de største byggerier i verden? Men også fandt min TNT-maskine frem og sprang dem i luften? Lad os bare sige, at min computer den crasher i den her video. Det var Black Friday i går, men vi har valgt at køre de samme rabatter hele weekenden ud, så du har altså stadig mulighed i dag og i morgen for at købe alt muligt fedt, der er link i beskrivelsen. Det første store byggeri, vi kigger på, det er en axolotl. Og nu vil jeg godt sige, at den er større end normal axolotl. Bare lige prøve at sammenligne lige hurtigt. Det er hurtigt. Det er en normal axolotl. Det er den her store axolotl. Så ja, den er meget større. Men altså, den kunne have været meget, meget større. Og der er det der, at vi har en TNT-voter, hvor vi selv kan stemme om den får fra 1 til 10 point. Og det vi gør, det er, at vi siger, at den der, altså den får jo nok en 1'er. Level 1. Så vi giver den bare en level 1'er. Ej, det var ikke meget. Det var ikke meget. Det der hulen i. Kan jeg være ind i den? Det hjælper ikke. Okay, ved du hvad? Vi giver den stadig en 1'er, ikke? Det vi så gør. Vi giver den mange 1'er. Ja. Ja, okay. Det var... Okay, den fik ikke sådan super mange point. Men det er også fordi, at den var rimelig dårlig. Vi kan også lige give den lidt i hovedet. Lidt smule i hovedet. Også heroppe. Okay, sådan der. Ved du hvad? Den har fået nok 1 point. For den var ikke særlig stor. Men lad os gå videre til en, der er større. Det næste kæmpe byggeri er den her flyver. Og ja... Det er en ret kæmpe flyver. Hvis vi prøver at gå ind i den her, hvad foregår der herinde? Er det motoren, vi kigger på? Er det et kamera? Jeg ved ikke, hvordan det ser ud i et fly. Specielt ikke sådan et jægerfly, eller hvad det her er. Jeg har aldrig været inde i noget. Jeg ved ikke, om det her... Vent, er det her... Jeg tror måske, det her, man sidder. Er det til kæmpe mennesker? For så er der en kæmpe stol her, og så er der en pind. Måske det er det, man skal hive den her pind eller sådan noget. Og så bliver du filmet samtidig. Jeg ved ikke, om man har gang med at tage en YouTube-video. I hvert fald er den her ret sej, og den er lidt federe end den anden axolotl. Så vi kan jo godt lige sætte den her ned. Og så give den en et eller andet. Hvad skal vi give den, en 5 eller 6'er? Vi skal i hvert fald give den en 4. 1, 2, 3, 3, 5. Super. Ved du hvad, vi giver den en 5'er. Den er ret god, ikke? Oh. Yep. Nå. Ej, det var sødt. Det var også sødt. Der skal nogle flere 5'er til her, kan jeg mærke. Oh, okay. Lidt større eksplosion alligevel. Vi kunne være for sjov. Vi prøver at sige. Okay, ved du hvad, vi tager bare en 1, 2, 3, 3. Okay. Oh. Vent, 3'eren. Eller den anden træer har tre forskellige. Nej, hvor sejt, hvis vi spammer den her, ikke? Så er der bare meteorregn. What? Okay, det er lidt sindssygt. Og det er kun level 3. Super. Eller det er level 4, er det så. Okay, what? Jeg tror, det er... Hvad? Vi stopper der. Vi stopper der, ikke også? Det her fly, det har fået som fortjent. Det fik 5 ud af 10. Ja. Så er det den næste. Prøv at overveje det her. Den er kæmpe stor. Er det et italiensk flag? Jeg ved ikke, hvad det her er. Må jeg være ærlig at sige. Er det en eller anden form for... Jeg ved ikke, om det er sådan en hangar, eller sådan en skibshangar, hvor man kan flyve fra. Det kan være, at man kan bruge det andet fly, jeg lige har været ved. Det er så lidt dødt nu, men det kan være, at det er noget med, at de arbejder sammen eller et eller andet, ikke? Den er i hvert fald kæmpe, og jeg føler også, at de er kæmpe i virkeligheden. Det giver god mening, kan man gå nedunder. Nej, og det trækker altså lidt ned, at der ikke er noget indenunder. Men det er altså virkelig cool her. Hvorfor er der en piklinghoved her? Er der nogen, der ikke er med at blive halshugget? Er der nogen, der skal gå plank ned? Hvorfor er der skeleton her? Der er mange spørgsmål. Jeg har også et andet spørgsmål. Hvordan bomber vi den her? Det er fordi, at den er meget lang. Vent. Jeg har en idé. Så er jeg nemlig lige gået ind i en anden verden. Og den her idé, ikke, den er virkelig dum. For nu har jeg sat skibet ind her, men er I klar? Vi kunne jo også lave skibet på højkant. Ej, det er dumt. Nej, det er dumt. Jeg elsker den her idé. Det er perfekt, fordi så kunne vi jo lægge en bombe fra toppen. Brrr, og så ville den gå hele vejen ned i bunden. I stedet for, at vi skulle bombe lidt der, lidt der, lidt der. Så skal vi bare lave en bombe. Det er sygt smart. Vil man nogensinde have et skib der på den her led? Nope. Det her, det er sygt mærkeligt for hjernen lige at tænke over, fordi vi har jo faktisk lige set på det den vej igennem. Blæser flaget lidt mærkeligt? Ja, det gør det. Men hvis vi så lige hurtigt sætter den her ned, og så tænker jeg, at vi giver den her 6 point. Fordi det er den 6'eren gør, ikke? Det er, at den bare kører. Okay, den kører ikke så langt ned, men den kører hele vejen ned. I stedet for eksempel, hvis vi tager 5'eren her, ikke? Den laver en eksplosion. Bum. Men 6'eren, jeg har testet dem lidt, ikke? Den kører nedad som sådan en drill. Okay, ikke? Oh, okay, der er hul igennem, så de kører bare hele vejen ned. De skal nok være lige lidt herover. Det vi kan gøre, der man kan faktisk højre eller man kan sige sæt koordinat her. Og så kan man sige, okay, vi vil gerne have, at den skal køre ned lige her. Sådan der. Så nu hvis vi går herover igen, så kan vi altså bruge den her. Brrr, level 6. Så kører den altså dernedad. Yep, lad os se, hvor langt ned den kommer. Okay, det her det er perfekt. Den kører stadig. Og der stopper den. Men bedre endnu er, at level 7, jeg ved, vi giver den stadig kun 6 til 10, guys. Men jeg vil bare gerne prøve 7'eren, fordi den laver 5 åbenbart. Den laver 5. Og nu er så spammer vi den her alt, hvad vi kan. Sådan der. Så regner det. Og så dør den. Så dør den der nok meget. Er du sindssygt? Jeg elsker det her. Er jeg et dårligt menneske?
Ja, det vil nogen måske sige. Jeg siger, at jeg elsker TNT-ting. Ej, det er også uheldigt. Det er også uheldigt. Der er simpelthen den her. Den blokerer den. Der er den ikke stærk nok. Er du svag, eller hvad? Kan du ikke komme ned under den der? Sådan. Kan du så gøre noget dernede, hvor du falder bare ned igennem? Og så stopper du på et carpet. Okay, det her, det er altså en ubrugelig. Oh. Okay, den er ligesom ubrugelig. Den lader vi være, men i hvert fald lad os gå videre til den næste endnu større ting. Nu begynder de her byggerier altså at blive helt sindssyge. Det her byggeri er 15 millioner blocks tungt. Det har så mange blocks i sig. Er du sindssyg? Jeg blev nødt til at installere en mod til den her video, der gør, at jeg kan få min render distance over 32. Hvis vi går herhen, lige nu er min render distance på 37, og jeg kan tage den op på 200 chunks. Det lader vi så lige være med. Jeg kan meget godt lide min computer, og den skal ikke brænde sammen i dag. Men det kunne være, at vi senere hen måske skal lidt højere op, måske over 100 chunks, for at se nogle af de næste byggerier. Men det her er åbenbart Satan. Det hedder det her byggeri. Det hedder Satan. Så hvis der er nogen, der har undret sig over, hvordan Satan ser ud, så er det sådan her. Han er åbenbart et kæmpe svær. Han er åbenbart en eller anden form for stjerne. Om det er jo bare super lækkert at få det ind i hovedet, så kan jeg i hvert fald ikke sove i nat. Men i hvert fald, vi skal have eksploderet ham her på en eller anden måde. Og det vi gør, det er, at TNT-voteren, ja, ved du hvad, vi bliver nødt til at vote. Hvor god er ham her? At den er godt bygget, det vil jeg gerne sige. Med det samme, den er rigtig godt bygget. Vi sætter, TNT'en skal gå af lige oven på hans hoved. Men okay, skal vi prøve 8'eren? Ved du hvad, hvad vil jeg give ham? Jeg tror, jeg vil give ham en... Jeg vil nok kun give ham en 7 ud af 10. Men vi har prøvet 7'eren. Vi kan lige prøve den en gang, ikke? Og lad os bare sige det. Åh nej, den er hul. Men der er 15 millioner blocks, og den er stadigvæk hul. Hvor mange blocks er der så lige rundt om? Der er også spawnet mange monster. Okay, vi tager 8'eren. Buff! Ja, ja. Hallo? Stis. Hvad sker der? Hvad sker der? Nej. Nej, det er uheldigt. Den eksploderer ikke. Den bygger blocks. Det er den omvendte af det, jeg havde lyst til. Jeg havde lyst til, at ting skulle gå i stykker. Her bliver ting bygget. Spørgsmål nummer 2. Hvornår slutter det her? Hvor lang tid fortsætter? Undskyld. Jeg har andre ting, jeg skal nå i dag. Kan vi eventuelt sige tak? Det var tak til is. Så går vi videre. Det er det åbenbart ikke. Okay, hvor lang tid tog det her lige? Og hvad er det, der er blevet bygget i mellemtiden? Hvad er det her? Hvad er det her? Det starter som sådan en lille ting, og så er det bare gået amok os. Hvorfor er det en tornado, der er formet? Hvad er det for en mærkelig TNT at give mig? Jeg har søgt betalt en dude for at lave den her til mig, og så har han givet mig den her. Jeg sagde, at jeg gerne ville have noget TNT. Det var ikke omvendt. Men så bliver vi jo nødt til at nedbryde det der igen jo. Vi bliver nødt til at nedbryde det, vi lige har bygget. Så bruger vi 7'eren igen. Vi skal ikke, vi revealer ikke 9, 8, 9, nej, 9 og 10 endnu. Det kommer, når vi kommer til nogle af dem, der er lidt bedre. Og med bedre mener jeg selvfølgelig bare endnu større. Men ved du hvad? Vi tager lige lidt af alle sammen her, ikke? Og der forsvandt min ting, den eksploderede. Og det var så Satan. Videre til næste. Og her har vi næste byggeri. Og det er simpelthen blevet for langsomt for mig at flyve rundt i kreativ og vise det her. Så jeg bliver nødt til at gå i spectator mode. Og så flyve virkelig hurtigt rundt om det her byggeri, ellers så kommer jeg aldrig igennem det jo. Men man kan åbenbart også gå indenfor, og jeg elsker, når der også er indenfor designet. Der er en eller anden form for kongen her, der snakker ud. Altså det er jo så en eller anden, jeg tror det er en katedral, så det er en eller anden form for kirke noget. Så okay, og det er måske også lidt ondt at bombe den. Men ved du hvad, det er et stort byggeri, og ved du hvad, vi bomber det faktisk kun fordi det er sejt. Jo bedre byggeriet er, jo bedre bombning får det, det er sådan vi viser vores glæde. Men jeg må være ærlig at sige, altså jeg synes den her, den er meget hvid. Altså den er meget den samme farve. Så jeg tror desværre, kun jeg vil give den en 6'er. Men vi skal jo selvfølgelig stadig flække den fuldstændig. Så må du være, lad os egentlig bare prøve 9'eren. Jeg tror, det er tid til, vi prøver den her. Okay? Okay, okay! Okay, super. Jamen, det er bare super duper. Så prøver vi den nogle gange. Okay, den går nedad. Den går nedad her. Den går ud. Og den eksploderer det hele. Den eksploderer det hele. Okay, ikke det hele. Ret meget. Nu skal jeg lige prøve noget sejt, ikke? Og jeg er alvorligt bange for, at det her kommer til at crashe serveren fuldstændig. Yep. Okay, for at gøre lidt bedre, laver vi kun én række. Vi laver én række TNT. Og så tager vi en flintstil. Og ja, så ser vi, hvad der sker. Så ser vi, hvad... Det problemet er, hvis jeg gør sådan her, så falder den bare. Så er der ikke andre, der ligesom eksploderer. Så hvordan får vi det her til at springe? Må du være, det er nok, at vi sætter en ovenpå, ikke? Den, det var sådan der. Så nu tror jeg faktisk, hvis jeg ikke tager fejl, at der kommer til at være et wave. Yep, den starter sig selv. Den starter sig selv. Skulle jeg have lavet en backup af det her? Det skulle jeg måske. Skulle jeg have købt den nye computer? Det skulle jeg måske også. Men lad os se, hvor meget den her, der står. Åh, vent. Men det her, det er alt for højt. Men det her, det er alt for højt sat op. Den går ikke engang i stykker. Ja.
Jamen, det var jo så 54.000 TNT, som skadet. Det ved jeg ikke. Det er måske lidt kraftig regn. Det er nok det, den har skadet. Jeg har en anden plan. Fordi det, jeg i stedet for kan gøre, det er, at jeg kan sætte TNT'en i midten. Er det ikke perfekt? Så nu er der ingen vej for den her til ikke at gå fuldstændig banorkos. Det er også blevet mørkt. Men så kan vi jo bare lyse det hele op, hva'? Så lyser vi bare det hele op. Er det ikke bare super smart? Oh, yep. Så går det amok. Jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Jeg tænker, vi tager en status efter det er eksploderet, for jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kan i hvert fald bare se, at der ikke er så meget katedral tilbage. Det ser dog ud som om gulvet overlever. Gulvet har det super, og taget har det også medium. Nogle spørger, hvorfor jeg laver de her slags videoer. Jeg ved ikke, hvorfor de spørger. Hvad er det her? Det er jo grunden til, at jeg laver det. Altså, det er så lækkert at lave TNT-videoer. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor det er lækkert. Det er måske lidt weird. Men nu er så har vi altså udhulet en katedral, hvis der var nogen, der skulle bruge et halvt katedral. Det ser faktisk meget sejt ud, det her. Men ved du hvad? Lad os gå videre til det næste, som er, tro det eller hvad, endnu større. Jamen, er det her ikke sejt, eller hvad? Hvad? Så er der simpelthen gaming-computer for alle pengene. Er det en kæmpe gaming-computer? Ja, det tror jeg nok lige, det er. Jeg har altid ønsket mig at være inde i en gaming-computer. Så kan man fjerne alle de nullermænd, der plejer at sætte sig fast alle mulige dumme steder. De kan flyde gennem blæseren. Ud på den her side. Wow, det er en kæmpe blæser, det her. Så har vi lige, jeg ved ikke så meget om computer, men vi har måske rammen herovre, ikke? Så er der alt muligt, det skinner lidt, så er der måske noget køling her, så kan man se, den er 34 grader varm. Så har vi grafikkortet hernede, han har en GeForce RTX, super, what, det ser virkelig ægte ud, og det sjove er, ikke? Den her computer, det ligner min computer, på en prik. Nej, men jeg burde næsten lige vise jer det. Prøv lige at se det her, det er computeren in gaming, og så går vi herned, det her er min computer. Det er vitterligt den samme. Det er seriøst, det er helt samme. Vi har endda den der display. Der står 35. Nej, den anden var 34. Men prøv at se, den er så bare et hvid, ikke? Men ellers, så det er rimelig meget det samme. Og det vil jeg faktisk gerne belønne. Jeg vil gerne belønne, at den ligner min computer stort set en til en. Og det betyder, at vi kommer til at give den her 10 ud af 10. Men det betyder på ingen måde, at det er den sidste. Der er nogen flere. Men vi kommer stadig til at give den max point. Og ved du hvad, jeg tænker, der skal dø. Det der skal dø, det må være sådan rammen og den der blæs, den her køler-ting og så grafikkortet. Så hvis vi laver en, der går lige præcis lige her, hvor den her, og så giver vi den nuke. Boop. Yep, den kommer ned, og... Okay, det var ikke meget. Det var faktisk, hvad helt ærligt sige, det var godt nok ikke meget. Men ved du hvad, hvis vi nu gør det igen, ikke? Bare 19 gange. Hvis vi nu gør det 19 gange igen. Og nu kommer de. Yep. Og det netherite, det springer ikke. Åh, vent hvad? What, det er sprunget. Hvorfor det sprunget så meget? Okay, ja, det gik godt nok i stykker. Er du da sindssygt, det gik i stykker? Det ser faktisk mega sindssygt ud. Men lad os bare sige det sådan. Der er ikke med computer tilbage. En computer, hvorfor er der vand? Nå, der er vandkøling. Det er klart. Der var vand ind i noget af det her. Okay. Det var nok den, der viste, hvad sådan alle de der grader der. Der var vand ind i den. Ja, det er så nu ude. Og der kan man sige, der er det godt, at en computer har vandkøling, fordi nu er den ret varm. Lad os bare sige sådan. Blæserne, de er på overarbejde lige nu. Men så er det godt, at der er vand ind i. Men troede det her var kæmpe? Ja, så bare vent til I ser den næste ting. Kan I huske Titanic? Yep, den kommer vi nu i dag til at springe i luften. Og vi er nu officielt oppe på 84 render distance for at kunne load den her ind. Fordi vi så, lad os bare lige for sjov sige, okay, nu går vi ned på 32. Det er max i normal Minecraft, ikke? Så går vi herned. Ja, vi kommer ikke langt. Vi kommer okay langt, men vi kan ikke se den hele. Nu bliver det spændende at se. Er der noget inde i de her? Fordi hvis vi lige kigger sådan her ovenpå, ikke? Er du sindssygt, det ser mega flot ud. Der er mega mange detaljer. Okay, der er ikke så mange detaljer. Bare glem det. Prøv lige at se her. Der er rimelig tomt på det her dæk her. Okay, det man kan sige, der er rimelig mange andre ting. Som er, altså, det er så stort, så hvis de også skulle lave sådan indenfor. Jeg kunne næsten ikke forestille mig, der er indenfor. Nej, der er ikke indenfor. Det er hul. Jeg føler, alle de byggerier har været hule indenfor. Det er altså ikke rart. Det er uheldigt. Men det vi kommer til at gøre nu, ikke? Kan I huske dengang med den der anden, det andet skib der, hvor vi lavede det på hovedet, eller hvad det var, op og ned. Det kommer vi også til med den her. Og nu er jeg faktisk lidt bange for det, der kommer til at ske nu. For jeg skal vende den her. Så det vi gør, det er, at vi faktisk bare siger, okay, hvis vi skriver skråstreg paste, så burde den ploppe ind, når den lige har loadet 46 millioner blocks. Jeg kom til at vende den forkerte vej. Guys, jeg kom til at vende den forkerte vej. Okay, det var faktisk ikke lige så let, som jeg troede, fordi... Det jeg har fundet ud af, det er, der er også et build height på den her verden, og det er 320. Og den her Titanic er en lille smule højere end 320, så jeg blev nødt til at installere en datapack, der gjorde, at jeg kunne flippe den op og ned.
Er du sindssyg, det har været... Det er simpelthen besværligt. Jeg har aldrig arbejdet med så store blokmængder. Så vi har blivet nødt til at installere alt muligt mods til den her video. Bare så ting kunne fungere. Men vi har endelig fået det til at virke. Så nu er Titanic simpelthen på højkant. Ja, det er et mærkeligt syn. Ja, det er et meget mærkeligt syn. Og den er meget høj. Men det skal selvfølgelig ikke stoppe os. Så jeg tænker, vi går heroppe i toppen. Og så sætter vi sætter den her lidt længere væk. Og så er jeg bange for, at det er ved at være tid til, at vi spawner. Ja, okay, lad os bare lige sige, ud af 10 får den her helt klart en 10'er. Altså, det ligner Titanic 1-1. Jeg ved ikke, hvordan de har bygget det her. Så den får helt klart 10. Så derfor så tænker jeg bare, at vi spawner en trilliard af de her nukes. Altså, virkelig mange nukes. Den skal gå helt ned i bunden. Jeg ved ikke, om den overhovedet kan gå helt ned i bunden. Nej, det kunne den godt nok ikke. Nu har jeg gjort noget, der er lovligt. Jeg har taget, det er ikke ulovligt, men jeg har taget en autoklikker. Og det er, og det kommer jeg til at trykke på den her med en autoklikker. Fordi at trykke 1, 2, 3, 4, det tager lang tid, men hvis jeg klikker med en autoklikker. Nej. Jeg er virkelig bange. Det her, det er en autoklikker. Så er det nu. Så går det nedad. Jeg ved ikke, hvor mange af dem her spawner. Jeg ved det ikke, vi finder ud af det, ikke også? Jeg ved ikke, hvad jeg gør lige nu. Jeg kan være ødelægge hele min computer. Kan I huske den der før med min computer? Ja, den er... Oh, nej, den fortsætter. Godt nok, jeg troede, den var ved at være væk. Jeg tror, at vi kommer ned til bedrock. What? Hvad er det, der foregår? Der rammer vi bunden. Der rammer vi rigtig meget bunden lige nu. Jeg tror, vi har massakreret Titanic nok. Lad os bare gå videre til den allersidste og største byggeri i verden. Og det største byggeri er nemlig den her drage. Prøv lige at overveje en kæmpe drage. Der er over 100 millioner blocks inde i den her drage. Og den er for sindssyg. Men måske har jeg løjet for jer. Fordi det største byggeri i verden, det er ikke den her drage. Fordi I ved godt, altså man kan jo godt bygge en by, og så er byen større. Men det er jo en masse små huse. Så hvis man nu bygger tre af de her drager, ville det jo være et større byggeri. Men jeg tænkte også på, hvilken en ting er det største byggeri. Og der kunne jeg altså kun finde den her drage. Men jeg har det største byggeri i verden, hvis man godt må tælle huse og så videre med. Og nu er jeg joinet det største byggeri i hele verden. Og det ligner det måske ikke. Men der er to byggerier i verden, som er det største. Det her, det hedder Greenfield. Og der er over 40 billioner blocks sat, og de er altså alle sammen manuelt sat. Det er ikke bare en helt normal verden, hvor der er spawnet træer. Der kunne også være, der er også over 40 billioner. Men prøv at se her. Der er alle huse, du går ind i. De er fuldstændig dekoreret. Der er ikke nogen af dem, som er tomme men i. Prøv at se, du går ind i hvilken som helst bygning, og så er den dekoreret. Og bare vent. Jeg har en render distance, der er kommet op på 1000. Skal vi prøve at sætte den op på 1000? Og så se, hvor meget byggeri vi kan se. Og grunden til at sige, at der var to byggerier, som er verdens største. Der er nemlig også nogen, der lige nu, mens vi snakker, er i gang med at bygge verden. Hele jorden, en til en. Men de er altså overhovedet ikke færdige. Og verden kommer heller ikke til at have byggerier, som er bygget færdigt indeni. Det kommer kun til at være udenpå. Men det er den her altså, den er også bygget færdigt indeni. Så lige nu er det her det største i verden. Men hvis vi nu går herind, og så har vi den på 24 chunks, ikke? Hvis vi tager den op på 2000 chunks. Crazy mit spil. Jeg er bange for at tykke. Okay, hvad vi gør det? Er det dumt? Nu fryser spillet. Jeg skal ikke. Vi er der. Okay. Det går meget langsomt med load. Ved du hvad? Hvis jeg bare lige står her og loader en lille smule, ikke? Så kan jeg få den op på 2000 chunks render distance. Men ved du hvad? Hvis jeg bare lige giver den sådan 10 minutter, ikke? Så kan vi lige se, hvor langt væk jeg kan se, hvis jeg bare står et sted. Nej, der crashede Minecraft, seriøst. Men overvej lige, I kunne nå at se, hvor vildt den bane så ud. Så er vi loadet tilbage ind i mappet her. Og yep, det lagger virkelig meget. Prøv at se farverne. Det hele lagger, men farverne er mega mærkelige, fordi vi åbenbart har sat render det sådan så højt op. Men jeg kan altså ikke load for meget ind, inden det her map bugger ud og crasher igen. Men som I nåede at se før, så er det her et kæmpe byggeri. Så måske er det bedre, at vi gør den ned for... Ved du hvad, vi sætter den på 107, ikke? Jeg er bange for 100 også crasher det her spil. Det er seriøst, det er ikke super godt. Vi kan nemlig stadig se bunden dernede, selvom vi går den her vej. Der er stadig bare bygningerne bliver ved med at komme. Så som I kan se, er det her helt klart det største byggeri. Og det kunne være lidt sjovt, hvis jeg nu kigger her, ikke? 300 og minus 800, der er vi nu i koordinater. Hvis jeg så bare TP'er, måske lad os sige, prøv at se, den er også loaded endnu mere nu. Wow, det er en kæmpe by. Hvis jeg så bare lige hurtigt TP'er til 5000 blocks ude. Så lander vi bare midt i by. Vi lander bare midt i by. 5000 blocks ude. Lige så meget by som var før. Og går vi ned i en eller anden ting her. Fuldt dekoreret. Jeg ved ikke engang hvor langt ud. Okay, jeg gik 50.000 ud. Det var lige lovligt meget. Jeg har fundet slutningen. Vi er lige nu 5800 blocks ude. Så jeg var rimelig tæt på før. Så det er simpelthen så langt den her by er.
5.000 gange, jeg ved ikke hvor meget, 5.000, så måske er det 10.000 blocks i diameter, fyldt med alle mulige random huse, som alle sammen er dekoreret indeni. Det er det største byggeri, der findes i Minecraft indtil videre. Men vi skal jo ligesom springe alt i luften i den her video, men det er næsten synd at springe de her flotte bygninger i luften, som alle sammen er dekoreret. Men vi kan da godt give dem en enkelt TNT, så jeg tror, jeg kommer til at give det her byggeri 49 ud af 10. Det er det, den får, og det den også får er en enkelt TNT. Så tusind tak, fordi I altid kiggede med, og så ses vi bare til næste video. Hej.